Jeg optager, jeg skal vise et år i klubben. Hvordan det her? Her gik jeg lige ind! Nej, gjorde jeg? Du mærkede hendes bryster. Jeg skal lige bare lige lave en pornovideo med jer to. Gider ikke at lige snæve. Og så skal jeg faktisk ud til biblioteket for at se, om de også sidder der. De der. Godt nu af. Nej, jeg skal vise det til klubben. Og nu løber Rasmus efter mig. Og nu går Oliver så ned for at stjæle vand. Og så skal han lige ordnere vasken. Ja, godt nok er det ikke lige så slemt som noget djørner nede i badebassinet. Men Oliver er for det sæd med vandringen. Hvad sker der med din næse? Det skal vi zoome ind på. Lukker ud døren. Okay. Hvad? Var I over at kysse eller kramme, eller hvad skete der? Og nu så jeg så lige det klip, hvor Rasmus krammede og kyssede med sin nye kæreste. Hvorfor det? Nu har jeg så tænkt mig at gå i klubben igen. Selvom... Jamen, jeg skal... Rolig, jeg følger ikke efter... Nej, jeg skal bare spionere. Jeg holder min kæft. Jeg skal bare optage. Hvis du viser dig over. Ja, okay. Okay.